Nu skal vi prøve at lave tæppetræning med Maestro, som ikke har prøvet det før. Men han kender udmærket klikkeren, så jeg starter lige med at klikke ham et par gange, så han ved, at nu er vi altså gang i et eller andet. Så prøver jeg at præsentere tæppet for ham, som sagt ikke prøvet tæppetræning. Så klikker ham for at snuse på tæppet. Nu kan han godt. Og for at være på tæppet. Så vil jeg gerne have ham lidt væk fra tæppet. Ja, der var noget med det tæppe der. Der er sådan en godbid, der røg ind under reolen. Ja, det var da fantastisk. Det var deroppe. Ja. Det næste, jeg vil prøve, det er at se, om ikke godt han kunne tænke sig at tilbyde en dæk på tæppet. Det er fandme svært, det der. Det var godt det. Nøj, du var god til det. Så ser vi, om han tilbyder dæk igen. Og man kan huske, det var det, der udløste klik. Det får han lidt flere for. Han gider kun at rejse sig, hvis det er en pølse, der bliver smidt af, kan jeg se. Ja, fint. Øj, du var god til det. Det var Maestro.